Kære teamlederstuderende og jeres ledere. Snart skal vi mødes igen. Det håber jeg, og det vil jeg glæde mig til. Jeg har en invitation til jer. En invitation til tirsdag den 13. september 2016. Overskriften for dagen er et team fra navn til gang. Jeg har 2 primære formål med dagen. Det ene det er at skabe nogle fælles billeder af hele teamtanken. Fælles billeder mellem jer som teamkoordinatorer og jer som teamledere. Det andet er at kigge på, hvad skal der til, for at teamtanken og teamkulturen bliver rodfæstet i jeres afdelinger. Hvad er det, der skal gøres? Hvad er det, man skal have fokus på for at rodfæste denne kultur? De 2 ting vil jeg glæde mig til at møde jer omkring.